så ud til Fennekald på jagt efter en tangskov. Fordi vi havde tænkt at tage sådan en tangtur, hvor vi nørder lidt tang og kigger på, hvad der gemmer sig ned i tangskoven. Det er jo sådan, at tangskoven, den ligger sådan tit i lag. Så det, man sådan kan se fra, når man kigger ned fra overfladen og ned i vandet, det er tit sådan et billede af en masse tang, der ligger. For eksempel sukkertang, der bare ligger i sådan nogle lag. Men hvis man graver lidt ned, så er der masser af andre tangarter på sukkertangen og nede i tangskoven, og der gemmer sig alle mulige spændende sådan nogle små andre organismer, som sidder fast på tangplanterne. Så det er det, vi skal i dag. Vi er midt i april måned, sådan cirka nu. Sidst i april kan man måske kalde det nu. Og ligesom over havoverfladen, så er foråret også rigtig godt i gang under havoverfladen. Og det er faktisk ikke sådan helt vildt forskelligt fra hinanden i forhold til, hvad det er, der foregår. Altså nu har vi haft sådan en lang vinterperiode med iskoldt, men klart vand. Men hvor hele produktionen af planter og biomasse i det hele taget står sådan lidt stille. Og nu kommer solen, og tangarterne, alle de her tangarter, vi har under havoverfladen, der er en masse ting, som er forskelligt i forhold til de planter, som lever på land. Blandt andet har de jo ikke noget rodsystem, planterne, nede i vandet. Men den ting, de i hvert fald har til fælles, det er, at de bruger fotosyntese, så de er helt afhængige af lys, ligesom planterne på vand. Og det er det, der kommer nu, det er lyset. Så det hele blomstrer op. Godt lige her, der sidder jeg ved en masse blæretang. Jeg sidder på sådan en stor sten, og jeg sidder herinde på det lave vand, og så er det de her brune arter, som er mest dominerende. Og lige her, der er der blæretang i massevis. Måske er der også noget lav kløretang, men det så meget har jeg ikke lige kigget på det nu. Det er i hvert fald blæretang. Og så på det her blæretang, der sidder der faktisk også en masse sådan nogle mosdyr, som sidder fast. Det var det, jeg snakkede om før i forhold til, at der er en masse andre organismer tilknyttet de her tangskove, ligesom vi kender det fra skovene på land, ikke?